Ellers kunne vi gå hjem. Thomas, 2-3 dage, og der var meget skrig og skål, og han fik kun lidt vand, og han fandt ikke vand. Nej, lige Og så lige siden, der har han bare sovet hjemme. Mange fik 15. Så jeg sagde også, hvorfor helvede gjorde vi ikke det lidt før? Altså, man når lige at blive kørt. Det er jo det. Så det er også fordi, man synes, ja, men det er Det er 3. Og der er en på 16, så I får 8. Ej, Fred!